Velkommen til. I den her video der vil jeg gennemgå de elementer, der er omkring producentmarkedet på afsætning niveau C. Når vi starter med at kigge på producentmarkedet, så skal vi have det delt op i nogle forskellige delmarkeder. Vi har den delt op, som I kan se her, hvor vi har producentmarkedet, som rummer både det industrielle marked og mellemhandlermarkedet. Det industrielle marked, kan man sige, det er også her, hvor vi har nogle virksomheder, som leverer til nogle producenter, nogle fabrikker. I modellen her, der kan I se, at vi har to hovedgrupper af leverandører til de her producerende virksomheder. Det kunne være nogle råvareleverandører, som leverer det, vi skal bruge til produktionen af vores færdige produkter. Det kunne være råvarer, det kunne være halvfabrikater. Bevæger vi os på en sodavandsfabrik, så snakker vi her om essenser til smag af forskellige sodavand. Vi kunne snakke om flasker, vi kunne snakke om kapsler, vand osv. For at vi kan få lavet vores produkt færdigt, så har vi også forskellige leverandører af forskellige andre ting, som indgår indirekte i vores produktion. Dem kalder vi serviceleverandører. Det kunne for eksempel være transportører, som skal køre varerne ud til vores kunder. Det kunne være reparatører, det kunne være servicemontører, som vedligeholder vores maskiner, så vi hele tiden har en produktionsanlæg, der fungerer. Det kunne også være vores revisor, som hjælper os med at gøre vores regnskab klar til skattevæsenet. Når vi nu er færdige med at producere vores varer på fabrikkerne, så skal vi have dem solgt til vores kunder. Vores kunder, de ligger typisk på mellemhandlermarkedet. Hvis vi kigger i distributionskæden og i højre hjørne, så kan vi se, at vi bevæger os nu fra produktionsvirksomheden over i engroshandelsvirksomhederne, eller måske også i nogle tilfælde direkte over i detailhandelsvirksomhederne. Begge de to typer virksomheder, de ligger på mellemhandlermarkedet. Engroshandelsvirksomhederne, det er jo typisk nogle større virksomheder, som køber store varepartier ind fra mange forskellige fabrikker og sammensætter et sortiment, som er attraktivt for en bestemt kæde eller flere bestemte kæder. Jeg kan nævne for eksempel Dansk Supermarked eller Coop. Der kunne også være tale om Reitan-gruppen og flere. De her virksomheder sammensætter et sortiment og sælger det videre igen til detailhandelsvirksomhederne. Typisk så er det detailhandelsvirksomheder, som selv er en del af den her engroshandelsvirksomhed. Mange gange hænger de sammen i egentlige kæder. Det sidste led i den model, I har her, det hører egentlig ikke hjemme på producentmarkedet, men det indikerer egentlig bare, at de produkter, der bliver handlet mellem forskellige virksomheder, vil til syvende og sidste ende i detailhandelsvirksomhederne og blive tilbudt til konsumenterne på konsumentmarkedet. Når vi snakker om handel mellem flere forskellige virksomheder, så vil det typisk være sådan, at i den enkelte virksomhed, der er der flere mennesker omkring det at træffe købsbeslutning. Vi kalder det et købscenter. I det her købscenter, der kan være flere forskellige roller. Det er ikke alle roller, der er aktuelle i alle køb for eksempel. Og det er heller ikke altid forskellige mennesker, som har de forskellige roller. Det kan godt være en person, som har flere roller. Når vi kigger på de forskellige roller i købscentret her, og starter med det kaldes en vogter af informationen, gatekeeper kan man kalde dem, er jo typisk den, der først møder informationen i virksomheden. Det kan være en receptionist i virksomheden, det kan jo være en kontormedarbejder, som svarer telefonen eksempelvis eller åbner posten og sorterer de forskellige informationer, sådan at de lander på den rette medarbejders bord. Vi forestiller os, at vi modtager et tilbud på et produkt, så vil den typisk rydde over i vores indkøbsafdeling. Sidder vi nu for eksempel og arbejder med et bestemt køb, så vil der være forskellige roller i forhold til det. Influenten er jo den eller de personer, som gerne vil have indflydelse, som gerne vil have medbestemmelse i forhold til, hvad det er for et produkt, der skal købes, og eventuelt også, hvad det er, det her særlige produkt skal bruges. Brugeren, som ligger i den anden side, er jo den person eller de personer, de afdelinger i virksomheden, som rent faktisk skal bruge produkter. Sidder vi nu i en detailkæde, så vil brugerne her typisk være sælgerne i butikken. De skal jo bruge produkter, netop fordi de skal sælge dem videre til os som konsumenter. Når vi sidder med de her indkøb, så har vi typisk en disponent. Det er en indkøber, der er ansat i
afdelingen og sørge for at varetage de daglige indkøb. Nogle gange kan det jo være et særligt godt tilbud, som måske kræver en særlig stor investering. Det kan jo være, at man så er nødt til at spørge chefen til råd. Chefen skal så være den, der godkender det endelige køb. Og på den måde så varierer de forskellige roller i forhold til forskellige køb. Vi snakker om de her køb i virksomhederne, så kan vi dele dem op i 3 forskellige købstyper. Snakker vi om nykøb, så snakker vi om et produkt, virksomheden ikke tidligere har købt ind. De har altså ingen erfaring på området, og de skal være meget varsomme på, hvad det er, de køber. Vi kommer til at kigge på lige om lidt, hvilke kriterier og hvilken beslutningsproces det er, der ligger bag det. Man kan også snakke om et modificeret genkøb. Det er egentlig et produkt, som virksomheden har købt ind tidligere, men der er måske kommet en ny model med nogle enkelte forbedringer. Men i bund og grund er det det samme produkt, som virksomheden har købt tidligere. Snakker vi om et rutinekøb, så er det et køb, som virksomheden handler ind med jævn mellemrum, og det er egentlig ikke behæftet med nogle store overvejelser. Det er bare et spørgsmål om, at der skal flere enheder købes ind til virksomheden. Som vi snakkede om tidligere, så har vi delt producentmarkedet ind i det industrielle marked og mellemhandlermarked. Det industrielle marked, det var der, hvor vi købte råvarer eller serviceleverancer ind og bearbejdede det til et nyt produkt, som vi så ville sende videre til mellemhandlermarkedet. Mellemhandlermarkedet, det er egentlig her, hvor i udgangspunktet ikke forarbejder produkter yderligere. Man køber det hjem i store partier og sælger det igen i mindre partier. Men et marked, vi ikke har snakket om endnu, er det offentlige marked. Offentlige marked er egentlig også en del af producentmarkedet, hvor det industrielle marked og mellemhandlermarked ofte er privatejede virksomheder, hvor kan man sige, det største formål egentlig er at skabe et overskud til ejerne. Så det offentlige marked, det handler egentlig om nogle virksomheder, der er ejet af det offentlige. Og det offentlige her, der snakker vi både om staten, vi snakker om regioner, og vi snakker om kommuner. De er egentlig ikke skabt for at generere et overskud, men de er egentlig skabt for at servicere danskerne på bedst mulig vis. De har så forskellige interesser, de har forskellige opgaver, når der skal købes ind. De har forskellige ting, som betyder mest for dem. På det industrielle marked, der er det spørgsmål om den rigtige pris på den rigtige vare til den rigtige tid. Leveringssikkerheden er den, der vægtest højst i mit eksempel her, fordi mange af de råvarer, der ligger, indgår i en produktion. Og hvis ikke man har varen til den rigtige tid, i den rigtige kvalitet, så kan produktionen gå i stå, og det er rigtig bekosteligt for virksomheden. På mellemhandlermarkedet, der handler det jo egentlig om at få genereret størst mulig afsætning af nogle produkter. Derfor kan man sige, at det der er i fokus her, det er jo, hvordan man kan få industrien til at hjælpe med at markedsføre produkter over for konsumenterne for eksempel. Vi skal have en rimelig høj omsætningshastighed, og samtidig skal vi have en fornuftig bruttoavance, en fornuftig fortjeneste på tingene. Også her, der skal vi være sikre på, at vi har varen til tiden. Vi kender vel alle sammen gode tilbud i supermarkederne, men varen er bare ikke leveret endnu. Det giver rigtig mange ærgelser og rigtig mange besværligheder for butikkerne, så derfor så betyder den rigtig meget, men er måske ikke den, der betyder allermest. Snakker vi om det offentlige marked, så er de jo ofte styret af nogle årlige budgetter, der skal overholdes. De har en politisk dagsorden også, hvor man kan sige, at det handler om særlig fokus på miljø, det handler om etiske virksomheder, det handler om at efterleve de der politiske strategier, som er besluttet enten i kommuner, regioner eller staten. Der er oftest fokus på, at man har en fornuftig rabatordning, og man er ikke meget for at skifte leverandører. Så på den måde er der jo stor forskel på, hvad det er, man som sælger til de her forskellige markeder skal have i fokus, når man skal bygge sin markedsføring op. Kigger vi på beslutningsprocessen, så snakker vi jo før om de her 3 købstyper. Nykøb, modificeret genkøb og rutinekøb. Der er 7 overvejelser, man oftest kommer igennem, når man snakker om nykøb. Problemerkendelse. Det er jo ikke nødvendigvis, fordi man på den måde har et problem. Men måske mere en opmærksomhed på, at her er et produkt, vi skal
skal have købt ind. Det kan være en mangelsituation eksempelvis. Når vi har konstateret, at vi gerne vil købe et produkt, så skal vi bagefter ned i produktspecifikationen, og der skal vi så have fastlagt, hvad det er for nogle kriterier, det her produkt skal kunne opfylde. Er vi ude at købe IT-system til en virksomhed, fordi vi har erkendt, at det gamle, det nok er udrangeret, det skal skiftes ud. Så skal vi her have fundet ud af, hvor mange enheder vi skal bruge. Vi skal have fundet ud af, hvor stor kapaciteten skal være, hvor mange videoskærme vi skal have, og så fremdeles. Når vi har fastlagt de her specifikationer, så går vi ud, og så skal vi have fundet ud af, hvor vi kan købe de varer, vi er fat i. Vi skal have søgt nogle mulige leverandører, og når vi har søgt de leverandører frem, så vil vi udvælge nogle af dem, og så vil vi sende en forespørgsel til dem. Vi vil bede dem om at afgive et tilbud på det, vi har brug for. Når vi så har indhentet de her tilbud, så vil vi jo vurdere dem i forhold til hinanden. Vi vil prøve at finde ud af, hvem der kan give os mest muligt for den mest acceptable pris. Den mest acceptable pris her er ikke nødvendigvis den billigste, men det handler om, at man har den rigtige pris på det rigtige produkt. Når vi har vurderet dem, vil vi typisk vælge nogle enkelte stykker ud, 2, 3, 4, 5 stykker måske. Og så vil vi indlede en forhandling for at finde frem til det absolut bedste tilbud. Og når vi har det på plads, og vi har truffet vores købsbeslutning, ja, så går vi over i en bestillingsrutine. Så skal vi have bestilt produkterne, og vi skal have aftalt levering og deslige. Når vi så har vores IT-system leveret, og vi har det installeret, ja, så vil vi gå i gang med en kontrolfase. Har vi nu fået det, som vi har bestilt? Opfylder de kriterier, som vi har stillet op? Og kan vi sige, at det er på plads? Jamen, så godkender vi købet. Er det ikke på plads? Jamen, så har vi jo forhåbentlig aftalt en procedure for, hvordan man får rettet op på det, så vi kan blive godt tilfredse med vores køb. Når vi snakker markedsføring, så skal vi jo huske på de her kriterier, som vi snakkede om lige før. Der vil være typiske forskelle på producentmarkedet som et hele og på konsumentmarkedet. For eksempel så vil man på producentmarkedet sige, at her der er man styret af fornuften, hvor det ofte på konsumentmarkedet er følelserne, der beslutter, hvad der bliver købt i forvejen. På producentmarkedet, der kan det godt tage lang tid at træffe den endelige købsbeslutning. Hvis I tænker lidt på vores beslutningsproces, hvis I tænker på købscenter, hvis I tænker på fastlæggelse af de her kriterier, så kan det godt tage lang tid. Hvorimod på konsumentmarkedet, der er det ofte mindre køb, som egentlig ikke rigtig betyder noget for husholdningen. Og derfor så er det meget styret op på impulser. Noget kortere beslutningsproces. I virksomhederne, der foretager vi professionelle indkøb, og vi er ofte rigtig loyale over for vores leverandører. Og det handler nemlig om, at vi har et rigtig godt samarbejde. Vi har nogle rigtig gode relationer, som vi værner om. Og det er nemlig her, vi skal samarbejde om at give de rigtig gode tilbud til konsumentmarkedet. Markedsføringsmæssigt, så kan vi sige, at de reklamer, vi bygger op i forhold til producentmarkedet, de vil ofte være bygget op, sådan at de giver en masse information, der er masser af tekst, produktviden i reklamerne, hvor man på konsumentmarkedet i modsætning spiller lidt op til følelserne. Det er egentlig lidt et udtryk for, at man henvender sig direkte til henholdsvis de rationelle købemotiver eller de sociale købemotiver. I markedsføringen der kan vi vælge flere forskellige strategier. Her er 4 af dem. Den første, det er transaktionsmarkedsføring. Man kan sige, her er intentionen for virksomheden ikke nogen langsigtet samarbejde. Det handler egentlig bare om at få solgt et produkt. For at få solgt det her produkt, en enkelt handel, kan man sige, der er i fokus her. Så er det typisk, at man følger op enten med at sige, her er en god rabat, hvis kunden køber meget. Der er et tilskud som hjælp til markedsføring over for konsumentmarkedet. Hvis man i stedet for at snakke en enkelt transaktion, egentlig snakker et langvarigt samarbejde, altså relationsmarkedsføring, så handler det typisk om, at man indgår nogle langsigtede aftaler om, hvordan vi som leverandør kan servicere typisk nogle engroshandelsvirksomheder, detailhandelsvirksomheder. Og servicere, det handler altså både om marketing direkte over til forbrugerne. Det handler også om udstilling,
reklame, gaver, særlige arrangementer i kundernes butikker. Her tager vi aktivt del i at hjælpe vores kunder med at få kontakt til vores slutbrugere, altså vores konsumenter. De sidste 2 strategier, push-strategien og pull-strategien, der markedsfører vi os over for 2 forskellige grupper, kan man sige. Vi har 2 målgrupper her. Når vi snakker om push-strategien, ja, så er det fordi, vi vælger at markedsføre os over for butikken. Udgangspunktet er egentlig, at vi informerer butikkerne om, at her er et rigtig godt tilbud, og et godt tilbud, som er værd at købe ind, fordi det kan give en god omsætning og en god indtjening. Så vi markedsfører os over for butikkerne, så de køber produkterne og markedsfører videre over til konsumenterne, altså slutbrugerne. Vi skubber varen igennem butikken og ud til kunderne, kan man sige. Snakker vi om pull-strategien i stedet for, ja, så markedsfører vi os direkte over for konsumenterne. Det kunne for eksempel være en øl- og vandproducent, som markedsfører påskebryg over for konsumenterne. Når vi vælger at markedsføre vores produkt direkte over for konsumenterne, så skaber vi en forventning om, at de varer, de kan købes i butikkerne. Og man kan sige, at kunderne vil egentlig på den måde skabe en efterspørgsel og trække varerne ud af butikken. Så på den måde, så er forventningen selvfølgelig, at de her butikker, når vi informerer dem om, at vi har en reklame i medierne, så forventer vi selvfølgelig, at de placerer et indkøb på den måde. Man kan også sige, at vi på den her måde opfordrer konsumenterne om at trække varerne ud af butikken, og på den måde skabe et efterspørgsel. Det var egentlig elementerne i emnet producentmarked på afsætning C.